Adam Holm Jørgensen, du er lige ved ude på VM i starten. Hvilke tanker gør du dig om din præstation derude i dag? Det er ikke den bedste enkeltstart, jeg har kørt. Jeg har været syg i to uger, hvor jeg ikke havde kunnet træne optimalt. Og det var også derfor, jeg ikke præsterede specielt godt til EM. Og så tror jeg egentlig bare, der er røget noget form på det, fordi det er hvad jeg burde kunne holde i længere tid, jeg bare holder i dag. Så, ja. Hvordan oplevede du ude på ruten i dag? Det var 30 km, I skulle køre på dagens enkeltstart. Ja, det var egentlig en fin rute. Vi havde været nede og kørt den et par gange, så jeg kendte den forholdsvis godt. Men det var lidt irriterende med det her betonvej, hvor jeg havde ret svært ved at holde min position. Men det er jo lige for alt, kan man sige. Taget dine forberedelser i betragtning, du har været syg. Hvor tilfreds er du med din præstation her i dag? Ja, selvfølgelig taget alt det her betragtning er sådan okay tilfreds, men jeg kører ikke for at blive nummer 12 eller 13. Altså, jeg vil gerne være med op i toppen, og hvis jeg havde min bedste dag, så tror jeg også godt, jeg kunne have været med i hvert fald længere op. Ikke? Jeg ved ikke, om jeg kunne have slået Andaluk Plap og Johan og dem der, men jeg tror alligevel godt, at jeg kunne være lidt højere. Og nu er du her til VM. Hvordan er det at være her til dit første verdensmesterskab her? Ja, det er super, super fedt. Nu har jeg prøvet at være til EM, både som junior og også her som U23, så det er jo lidt det samme med staffs og sådan noget, der er rundt om, men man kan godt mærke, at det her stævn bare er dobbelt så stor. Du er stadig ung. Hvor meget betyder den her enkeltstartsdisciplin for dig også? Ja, den er begyndt at betyde mere og mere, i takt med, at jeg også er blevet bedre og bedre, men selvfølgelig er det noget, jeg går rigtig meget op i, og har også i år prøvet at arbejde rigtig meget på min position. Jeg er lidt bitter over, at jeg ligger, hvor jeg ligger, og vil gerne have været højere op i, køre en bedre tid. Her til sidst, hvad er det, du drømmer om på sigt? Du er stadigvæk ung, som du siger, 19 år. Hvad er det, du håber på, du kan udrette de næste kommende år her? Ja, køre med i toppen i det her enkeltstart, og også køre lige. Altså, jeg synes også virkelig, at jeg har udviklet mig på linjeløbsfronten i år, og blive ved med at udvikle mig som cykelrytter. Bare udvikle mig og blive bedre cykelrytter. Og så tror jeg da også på et tidspunkt, at det er mig, der står også på det podium. Tak skal du have.